Godmorgens og velkommen tilbage. Nu skal vi i gang med det næste spil. Og det går ikke særlig godt. Jeg tænkte faktisk selv på, at jeg ville starte forfra, og så vil jeg tage den op til 9 år, men det dropper jeg så til sidst. Fordi jeg tror altså nok godt, jeg kan få den vendt til noget godt, det her. TT. Small game, og så laver jeg noget virkelig strategi, computer, energy, tekstbaseret. Ja, det ved jeg godt. Man kan altså godt. Jeg har lavet en spil, hvor den fik 10. Det var jeg altså kommet lidt længere. Så lad os prøve, om vi kan. Det vil selvfølgelig være fedt. Øh, 100, og så der. Lad os se, hvad der kommer til at ske. Ja. Nå, hyppig. Okay, allerede. Det gik hurtigt. Lad os se, hvad der kommer til at stå. Jeg skal lige finde min iPod, så jeg lige kan installere den selv, at den skal stoppe om 14 minutter. Stadig for dyrt. Så lad os se, hvad der kommer til at stå. Jeg kan ikke se det lige nu, så lad os se, om det bliver godt. 6, godt. Ja. Bedre end ingenting. Især når jeg tænker på det. Sådan en bil i. Sådan det der. Kan det være rigtig RPG? Ja, det er godt. Det er rigtig godt. Sådan der. Small, det skal være small. Og så fantasy, RPG, PC, der, og så den der. Det ville være fedt, hvis jeg kunne lige nå at få den der. Det giver godt nu. Og banken skal også have sine penge snart. Sådan der, sound, open world. Det går galt. Det går sindssygt det der. Nej, så forsvandt den. Fuck, men det gik edderbakken i hul. Fuck det. Kom on, mand. Pis lort. Oh, 9G. Det er godt. Det ser meget godt ud. Skal jeg altså have nogle penge?
Så ikke helt som planlagt. Action, så var den der, jeg skulle prøve. Sådan der. Så den skal der. Nej, nu er jeg nødt til det. Simpelthen siger de bare, det er noget lort, jeg laver. Hvis jeg ikke får opgraderet min grafik. Nej, fuck, nå. Jeg kan stadig nå at gøre det. Jeg skulle have skudt en lille smule længere ned. Ja. Okay. Jeg kan da ikke få 1 million, mand. Kom on. Ikke jo. Så play. Håber på, at jeg kan få tjent nogle penge nu. Det gør jeg ikke. Pis. Pis. Og pis. Fip. Det er ikke godt. Men fuck, kunne jeg gå så skidt, mand. Lort. Sådan der. Buff. Væk. Sådan der. Jeg er tabt. Ja, lad den. Det er pirateri. Nå, så gik den ned. Selvfølgelig. Game over. Nå, det var jo det. Men tak fordi I så med. Jeg har ikke lige regnet med, at det ville gå så hurtigt. Den vildt, den kunne godt have været rigtig god. Men det får vi jo aldrig se. Men tak fordi I så med. Ja, sige sådan.